Hej Jenny. Hej. Hvad tænker du meningen med livet der? Det er, når man spiser en rigtig god pizza. Det gør. På en rigtig kold dag. Har du egentlig set min hund? Jamen, meningen med livet, det er at være glad for, hvad man har. Det er den rigtige, det er altid godt at have. Vær glad, ja. Livet er det meget god redskab til større undervisning, til kommunikation med folk, med stop. What up, pimps and players? Jeg tror da, det gælder om at komme rundt som muligt for ikke at blive. Det tænker jeg er et rigtig godt svar. Jeg synes, at jeg tror, jeg har svaret præcis det samme som Malte. Det er også et godt svar. Tak for os med vores mediefag. Hvad skal jeg hjælpe jer med, for jeg kan ikke så meget med mediefag. Du skal bare sige, hvad meningen ved der. Det kan jeg simpelthen ikke. Åh, det er jo nej, det kan jeg ikke sige. Jamen, jeg tror måske, at meningen med livet, det er at være der for andre. Ja. Gøre noget godt for andre. Det må grundlæggende være det handler om. Det er super godt. Må jeg gerne spørge dig spørgsmål? Okay. Vi har stillet jer nogle spørgsmål om, hvad meningen med livet er. Nej. Jeg tror ikke rigtig, det er så meget mening med livet. Jeg tror, at man bare skal leve, som man nu lever, og så må man have det godt i det. Det kan jeg være. Tak godt, vi er fucked up. Hvad tænker du, min lille rødhårede? Jeg tror ikke, I filmer det her. Ja, det er et meget godt spørgsmål, far. Jeg ved det ikke. Meningen med livet? Ja. Jamen, det er der for det bedste ud af. Jeg skal bare lige ovne øjne undervis. Ja, meget hurtigt, det er bare hurtigt. Okay, vi har mediefag og... Ja, okay. Det var et større spørgsmål. Jamen det er undervis i historie og samfundsfag. Vi er mediefag, må vi gerne stille jer nogle spørgsmål? Ja, okay. Bare lige hurtigt et quick spørgsmål her til vores projekt i mediefag. Hvad er meningen med livet? Jamen at elske og blive elsket. Det var et stort spørgsmål. Yeah. Det ved jeg ikke, det er vel at tage en uddannelse og finde et arbejde og få en familie og sådan noget, vil jeg mene. Det er at gøre, hvad man har lyst til. Det er super. Jeg hedder Oliver. Kender du til hende? Det ved jeg ikke. Hey Ulle, må vi stille dig et spørgsmål? Lige med noget andet ellers. Ja, jeg tog med en. Den er lige her. The meaning of life is breathing. Nice. Yeah. Thank you. Okay. Have a nice day.